Goddag, mit navn er Herluf Fredersson. Jeg er psykolog og medlem af Forening for Udbredelse af Viden om online psykologi. Jeg vil i denne video diskutere internet og sikkerhed ved online psykologi. Når folk spørger mig om online psykologi, udtrykker de ofte bekymring ved det, med den begrundelse, at det foregår over internettet, og internettet er usikkert. De spørger mig, hvordan kan jeg have en fortrolig samtale med min psykolog og åbne mig op, når jeg ved, at samtalen foregår over internettet, hvor andre folk kan hacke sig adgang til den? Svaret er, ja, internettet er usikkert. Og ja, der findes på internettet ondsindede personer, der ønsker at skaffe sig ulovlig adgang til andre folks data. Men den gode nyhed er, at med de rette metoder kan man færdes sikkert på internettet. Der er dagligt masser af kommunikation, der foregår via internettet fortroligt. Tænk blot på din netbank, eller når du shopper på internettet med dit dankort. Svaret hedder kryptering. Kryptering betyder, at samtalen mellem dig og din psykolog kodes, så kun I to kan læse den. Det er psykologens ansvar at benytte sikre metoder. En netpsykolog bør eksplicit tilkendegive, at han eller hun har underlagt sig et etisk kodeks for netterapi, og at kodekset forpligter en til at benytte krypteret kommunikation. En af de mest velkendte og udbredte kodekser er de etiske retningslinjer udstedt af The Online Therapy Institute i de mest toneangivende uddannelsesinstitutioner inden for online psykologi. Ifølge deres etiske kodeks forpligter en online psykolog sig til kun at benytte kommunikationsformer over internettet, hvor for det første forbindelsen er krypteret, og for det andet samtalen ikke bliver gemt af en tredje part. Inden du beslutter dig for at benytte en netpsykolog, bør du derfor sikre dig, at han eller hun følger et etisk kodeks for online terapi, og sikkerheden derfor er i orden. I det følgende vil det blive diskuteret, hvordan man helt konkret kan sikre sig mod hacking på internettet. Metoderne afhænger naturligvis af, om man benytter e-mails, telefonsamtale, videosamtale eller chat. Lad os starte med e-mail. De e-mail, du dagligt sender, er ikke krypteret, og hackere kan derfor skaffe sig adgang til deres indhold. Det er netpsykologens opgave at opsætte et krypteringsværktøj. Det mest udbredte værktøj er PGP, som udstyrer både dig og psykologen med en lås og en nøgle. Inden jeres e-mail sendes afsted, kodes den via låsen, og det er kun via nøglen, man kan afkode den igen. Som sagt er det psykologens opgave at opsætte PGP, og du skal blot sikre dig, at han har gjort det. Ved videosamtale er det vigtigt, at psykologen benytter et program, der anvender kryptering. Spørg derfor netpsykologen, om det program, han benytter, anvender kryptering. De fleste online-psykologer anvender Skype, da Skype anvender kryptering. The Online Therapy Institute konkluderer om Skype, at det er sikkert til videokonference, da for det første forbindelsen er krypteret, og for det andet samtaler ikke bliver gemt af Skype. Telefonsamtale foregår enten over telefonnettet eller over internettet. Ved samtale over telefonnettet er sikkerheden relativt højt, hvilket er grund til, at du normalt ikke bekymrer dig om sikkerhed, når du snakker i telefon. Ved telefonsamtale over internettet foregår det på samme måde som ved videosamtale over internettet, hvor billeddelen blot er slået fra. Derfor gælder de samme regler for kryptering, som gælder ved videosamtale. Og igen som ved videosamtale anbefales Skype, da Skype anvender kryptering. Ved chat gælder, som ved andre kommunikationsformer, at det er vigtigt, at dit chatprogram benytter kryptering. Det er yderligere vigtigt, at programmet ikke gemmer dine samtaler på deres server, da kun du og netpsykologen bør have adgang til det skrevne materiale. Selvom Skype har en chatfunktion, anbefales det ikke, da Skype gemmer chatsamtaler på deres lokale server. Normalt har online-psykologen en chatfunktion på sin hjemmeside, og du skal derved ikke installere noget program. Du skal blot sikre dig, at psykologens chatfunktion benytter kryptering, og at samtalen ikke bliver gemt af en tredje part. Udover at sikre kommunikationen mellem jer, er det også vigtigt, at netpsykologen opbevarer data forsvarligt. Der gælder samme retningslinjer som for en traditionel psykolog, hvor der skal opbevares notater og personlige data i et aflåsskab. Da en ondsindet i teorien kan skaffe sig adgang til netpsykologens computer, bør data opbevares på en ekstern harddisk. Harddisken bør være beskyttet med kodeord og opbevares sikkert. Dette var en gennemgang af sikkerhed og internet ved online psykologi. Det kan afsluttende konkluderes,
at det er netpsykologens ansvar at opsætte sikker kommunikation mellem jer, men det er alligevel en god idé at tjekke, at psykologen lever op til sit ansvar. Tak for at du lyttede med. Denne video blev bragt til dig af Forening for Udbredelse af Viden om Online Psykologi. Vi er en forening af psykologer, der ønsker at give borgere korrekt og seriøs viden om online psykologi. Klik ind på vores hjemmeside www.info-om-online-psykologi.dk for at se flere videoer, læse artikler eller høre om andres meninger og erfaringer med online psykologi. Hvis du har spørgsmål, er du velkommen til at skrive i vores brevkasse.